Ligesom vi kan se, at vaccinerne virker, der er en høj grad af immunitet i befolkningen. Og hvad skal jeg egentlig tro på? Hvad skal befolkningen egentlig tro på? Bliv vaccineret, tag tredje stik. Det er virkelig et supervåben, vi har, og det virker også mod omikron. Og hvad skal jeg egentlig tro på? Hvad skal befolkningen egentlig tro på? Det er snart et halvt år siden, at epidemien ramte os. Vi fik meget hurtig kontrol med den. Vi har bevaret kontrollen. Vi ved også omkring den her sygdom, at ca. 80% eller måske flere i en dansk kontekst vil ikke have brug for hjælp fra sundhedsvæsenet eller indlæggelse på sygehuset. Man ser stort set ingen færdigvaccinerede under 50 på sygehusene. Endnu et bevis for, at vaccinerne er rigtig, rigtig effektive i forhold til at forebygge mod alvorlig sygdom. Og hvad skal jeg egentlig tro på? Hvad skal befolkningen egentlig tro på? Søren, hvornår skal børn have vaccinen? Vi regner faktisk ikke med, at børn skal vaccineres mod corona. I hvert fald ikke lige foreløbig. Hvorfor? Den ene grund det er, at børn ikke har særlig stor risiko for at blive syge af corona, og i hvert fald ikke blive alvorligt syge. Og først og fremmest handler det jo om, at vi står midt i en udrulning af coronavacciner, også for skolebørnene. Og det gør en kæmpe forskel selvfølgelig, at vi har de vacciner i sammenligning med sidste år. Og hvad skal jeg egentlig tro på? Hvad skal befolkningen egentlig tro på? Lars, omkring vores statsminister, nu er det jo hende, som du overlod nøglerne til. Hun er jo medlem af en frimurerloge, og blev det 8 måneder inden hun blev statsminister. En loge, som dronning også, det står på hendes CV. Christian 4. Lav hedder logen. Jo, det står på hendes CV. Regeringen.dk, side 5 i hendes CV. Christian 4. Lav. Og dronningen og kronprins Frederik er også medlem. Hvorfor siger du nej? Det er fakta. Det er fakta. Lars, for helvede, det er fakta, det her. Hvorfor siger du nej? Du kan gå ind og undersøge det selv. Du kan tage din smart. Du har en smartphone. Du går ind på regeringen.dk. Find en CV. Christian 4. Lav. Står på side 5 i hendes CV. Og hvad skal jeg egentlig tro på? Hvad skal befolkningen egentlig tro på? Hej, tillægsord om Nørrebro. Værsgo. Nu er jeg jo født og opvokset på Nørrebro, som du siger, Mads, og det er jo svært at tage ud af retsordføreren, så jeg vil sige trygt. Og hvad skal jeg egentlig tro på? Hvad skal befolkningen egentlig tro på? Der er en kort kommentar fra fru Pernille Skipper fra Enhedslisten. Værsgo. Det er bare for, jeg vil lige rette fru Mette Thiesen. Altså, der er mænd, der kan føde børn. Og hvad skal jeg egentlig tro på? Hvad skal befolkningen egentlig tro på? Altså min personlige opfattelse er, at jeg må stå over for sådan nogle halvuvederhæftige lystløgnere,